Hej. I den her video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan du kan sætte skub på dine ønsker. Og det er nogle små tips, du kan bruge, uanset om det, du ønsker dig, er et nyt arbejde, kærlighed, at tabe 10 kilo, at få solgt et hus, få købt en ny bolig, whatever. Det kan bruges på det hele. Skriv dit ønske. Skriv ned kort, klart og præcist, hvad er det, du ønsker dig. Det er vigtigt, at du skriver ned, hvorfor er det, at jeg ønsker det her? Hvorfor er det, at jeg ønsker, at det her skal ske i mit liv, eller at det her skal realiseres, eller den her drøm skal realiseres? Hvorfor? Og her må du meget gerne skrive så mange gode grunde, som du overhovedet kan komme i tanke om. Virkelig lægge en masse energi i det. Ikke bare et punkt eller to punkter, men mange. For det første vil det hjælpe dig til at finde ud af, er det her ønske virkelig noget, der betyder noget for mig? For hvis ikke det betyder noget for dig, så vil du ikke kunne komme op med nogle gode grunde, nogle gode argumenter. For eksempel hvis du sagde, jeg ønsker at blive rig. Okay, hvorfor? Jamen, hvem vil ikke gerne det? Det er da meget rart. Men kan du godt mærke, at bare det, at jeg siger det, så er der ikke rigtig krudt på det her. Men hvis jeg kunne fortælle dig stolpe op og stolpe ned, hvorfor det er vigtigt, ligesom om, at jeg skulle overbevise dig om, at det her det er bare det vigtigste for mig i hele mit liv, så er der god energi på. Så kan det nok være, at det her det er et ønske, der bliver sendt ud i universet og bliver taget godt imod og bliver returneret til dig i en fysisk form. Så derfor, hvorfor det skal skrives ned. Så må du tro på det. Du bliver nødt til at tro på dit ønske. Tro på, at det kan lade sig gøre. Tro på, at det kan blive sådan. Tro på, at du kan skabe det. Tro på, at du kan få det. Hvad det nu er for et ønske, du har. Fordi det siger næsten sig selv, hvis ikke du selv tror på det. Hvordan skal andre kunne tro på det? Eller hvordan skal det så overhovedet kunne blive muligt for dig? Så tro på dit ønske. Hold gejsten oppe. Hold optimismen oppe. Og når jeg siger det, så kunne jeg jo også sige, det betyder også, at hvis der er nogen i din omgangskreds, hvor du kan se, jeg sidder der her og bliver måske en lille smule misundelig, fordi jeg har ønsket at blive gravid, og nu er en arbejdskollega blevet gravid, eller en i min familie er blevet gravid, eller du ønsker at få en ny lejlighed eller en ny bolig, og der er en anden en, som du kender, hvor det lykkes for, så er det enormt vigtigt, at du er positiv på deres vegne. Lykønsk dem. Sig tillykke. Virkelig mærk en glæde på deres vegne. Fordi det, universet faktisk prøver at sige til dig, det er, kan du godt se, det er på vej ind i dit liv. Fordi der er nogen nu, hvor det er lykkedes for dem, og det er nogen, du kender. Så på den måde kan du se, at det er ved at blive indskrænket. Det kommer nærmere og nærmere og nærmere til dig. Så vær du kun glad, når du løber ind i nogen, for hvem tingene lykkes. Det betyder kun, at det er på vej til dig. Og en anden ting. Skulle noget glippe lige foran snuden på dig? Lad os sige, at du har lagt billet ind på et hus, du enormt gerne vil købe, og du har budt på det, eller du har søgt et arbejde, og det er bare det helt perfekte arbejde. Og der er altså en anden, der enten køber huset lige for snuden af dig, eller der er en anden, der bliver kaldt til samtale og får jobbet. Også her må du være enormt optimistisk. Det er vigtigt, at du så siger til dig selv, pyt, det betyder bare, der er noget endnu bedre på vej til mig. Kan du godt se det? Du bevarer optimismen, du bevarer håbet, du lægger god energi i. Så bliv ved, bliv ved, bliv ved. Gør noget aktivt. Du må gøre noget aktivt. Det er ikke nok bare at visualisere det og bede bønner for det. Du må gøre noget. Du må tage et aktivt skridt. Så gør noget aktivt. Sæt processen i gang. Så lad os sige, at det var et arbejde, du gerne vil have.
Du skal have et nyt job. Jamen, hvad tror du så, processen må være? Det må jo være, jamen, jeg må søge noget. Jeg må måske skrive nogle lister, hvor at jeg ønsker det her. Altså, læg noget energi i det. Gør noget aktivt. Tag de første skridt. Vær taknemmelig. Udtryk på daglig basis taknemmelighed. Tak for, at det, du ønsker dig, det er allerede sket. Og selvom du kan se, at det er det jo ikke helt endnu. Pyt med det. Se for dig. Oplev, føl, mærk, visualiser. Det, jeg ønsker mig, det er her allerede. Det er her. Mærk, hvordan det vil være, når det er der, eller når du får det, eller når det sker. Mærk det helt ind i kroppen. Brug alle sanserne på det her. Og udtryk din taknemmelighed. Tak for, at jeg har fået den her fantastiske kæreste. Tak for, at jeg bare har fået drømmejobbet. Tak for, at jeg er blevet sund og rask. Tak for whatever. Udtryk taknemmelighed. Du har nok hørt, den stærkeste bøn, det er ikke at bede om, men det er at takke for. Har du hørt udtrykket, det du søger, søger også dig? Det kunne måske også siges på en lidt anden måde, at det du giver energi til, det er, hvad du vil få mere af. Det betyder egentlig bare, sørg for at holde gejsten oppe, tro på, at dit ønske er på vej, gør noget aktivt hver eneste dag, tak for det, visualiser det, gerne morgen, middag og aften. På den måde, så bliver du ved med at holde dig på det rette spor. Og jeg siger det også lidt, fordi det, du sender ud, det er, hvad du vil få tilbage. Jeg bruger nogle gange udtrykket, at alle mine, hvis du tager dine tanker, dine ord, dine følelser, dine intentioner, de skridt, de aktive skridt, du tager hver eneste dag, de beslutninger, dine handlinger, alt det bliver jo til en samlet pakke. Og jeg kan godt lide at se tingene sådan i billeder. Og hvis du tager alt det her og putter det på en boomerang eller på en magnet, måske bedre, på en magnet. Hvis du lægger alt det her gode, positivt på en magnet, hvad tror du så, der sker, når du går gennem livet? Du tiltrækker det. Du får mere af det. Og nogle gange bruger jeg udtrykket, at du tager alt det her, og så sender du det ud i universet, og en boomerang, den kommer jo tilbage. Røvler jeg lidt? Jeg tror, du forstår, hvad det er, jeg mener. Send det ud i hvert fald. Og til sidst, tro på, at universet er med dig. Du har guider, der står ved din side. Du har en skytsånd. Du har engle. Du har hjælper i den åndelige verden. Du har hele universet. Du står ikke alene med det, som du nu står med. Men måden, at du aktiverer alle de her hjælper på, det er ved for det første at bede om, at takke for, at gøre noget aktivt. De skubber dig i virkeligheden videre. Hvis du bevæger dig i skridt den her vej ud, så skubber de med. Hvis du lige pludselig begynder at tvivle og sige, åh nej, det går nok ikke, og det kan jeg nok ikke, fint, jamen så bakker de også tilbage. Så tro på, at de er ved din side. De hjælper dig. Og ved du hvad? Jeg er sikker på, at hvis du gør det her, og du gør det på daglig basis, så vil dit ønske blive realiseret. Det vil blive sådan, som du ønsker dig det. Og jeg er endda sikker på, at du kan finde på mere, du kan gøre, end det, jeg har sagt her. Det kan være, at du laver en collage. Det kan være, at du går ud og tager billeder af det hus, du gerne vil have. Eller du går, ja, hvad ved jeg. Men tro på, det er på vej til dig. Jeg ved det. Rigtig god fornøjelse med at realisere alle dine ønsker. Hej hej.